Ved du hvad der rører mig? Uretfærdighed, racisme og had. Det skaber en verden, hvor vi ender med at glemme kærlighed. Lige meget hvor vi vender os hen, er det råbende fanatisme. Men hvad ville der ske, hvis vi kigger på os selv? Kan vi tåle synet i spejlet? Hvad med at vi viser lidt taknemmelighed mod andre mennesker? Jeg tror på, at vi kan skabe en verden fyldt af kærlighed. Men det kræver, at vi starter med os selv, begynder at sprede kærlighed. Prøv at sige, jeg elsker dig, og du forandrer verden. Kærlighed. Forskel, hvis du tror på kærlighed. Kærlighed. Du skal ikke være bange for at tage min hånd og give mig et kram. Du skal ikke være bange for de andre, der ikke er ligesom dig. For vi alle mennesker, vi er lavet af samme stof. Når du møder en fremmed på din vej, så stop op og giv ham et kram. Prøv at vise taknemmelighed over alt det, du har fået, som er dit. Prøv så at vise barmhjertighed og giv det videre til dem, der trænger mere end dig. Hvis du spreder kærlighed baseret på din egen taknemmelighed, så kan du ændre verden ved, at du tager det første skridt. Vis kærlighed, kærlighed til alle andre end dig selv. Du kan gøre en forskel, hvis du tror på kærlighed.